Har det været nemt at finde vandtårnet? Nej. Nej? Hvorfor har det ikke været nemt at finde vandtårnet? Fordi at... Ja, det var faktisk meget nær, for jeg havde en chauffør, der kørte mig. Nu skal vi finde finder, mand. Ja. Det var meget svært. Det er ret svært. Det er faktisk rigtig svært. Vi går rundt her i rundkreds. Nu har vi kun gået rundt om vandtårnet tre gange. Nej, vi skal herovre. Ja, ved jeg. For jeg tror, der er en lille smutvej igennem her. Okay. Er der nogen skildringer? Nej. Nej? Ingenting. Er der nogen skildringer på, der fortæller, at det her det er i vandtårnet? Nej. Nej? Så det var faktisk derfor, det var rigtig svært at finde. Ja. For det ligner ikke et vandtårn. Og der er ikke nogen sted, der står det vandtårn. Det står måske, det er stort, der står okay, vandtårn der. Okay, man skal helt om bag i bygningen, for at kunne se det vandtårn. Det kommer man fra, hvor man står fra, ja. Det er rigtigt. Men det er ikke så godt skidt, bare uanset hvad. Og se, så er der en lille gågade her, vi går igennem. Ja. Så går vi ned til gågaden. Ja. Men stadig ikke nogen skiltninger. Det er meget småt. Jamen, og Google Maps, der står heller ikke, at den hedder Østergågade, men... Nej, det er ikke så godt navigation her på, til at finde vej, ja. Nej, det er meget forvirrende. Der er en Røde Kors-butik, og okay, så skal vi den her vej. Og vi går til venstre. Yes. Jeg prøver at se Google Maps, den er sådan, altså jeg kan ikke se, hvor jeg skal hen. Det er altså lidt svært, ikke? Jo. Jeg er lidt forvirret over, at den viser, at jeg skal gå baglæns. Ja. Ja. Der er ikke nogen skildringer, sådan der er ikke ondt. Nej. Nej, der er ikke nogen sådan beskrivelse på, hvad det er, vi står og ser på nu. Der er vi på torvet. Er vi på torvet? Ja, det siger Google Maps. Okay. Men kan du se, det er et torv? Står der noget, der står et torv? Det vil lige tage. Nej, det ligner et torv, vil jeg sige. Nå, men står, er der noget skildring? Er der det? Ja, der er et skilt deroppe, og der er så skilt der. Så det er faktisk okay. Ja, men der er ikke noget sådan for turisme med. Hvis de nu ikke har noget sprog. Nej, der er ikke så stort skilt i midten. Nej. Det står på mange bygninger, ikke? Men det står på dansk stadig, ikke? Jo. Hvis du var spanjol, så kunne du ikke... Det er dansk vel? Men når du kommer til udlandet, så står det jo ikke på et sprog. Men nej, men det er derfor, du skal finde det. Det er derfor, du skal have noget, der kan hjælpe dig. Ja, det er rigtigt. Men selv hvis jeg var spanjol, så ville jeg også bare bruge en masse bare skrive danske ord, jo, ikke? Så ville man jo finde på den måde. Det ved jeg ikke. Det kunne man godt gøre det bedre. Hvad mangler der for at kunne gøre det bedre? Jamen, at jeg kan se, hvor jeg skal hen. Jeg vil ikke kun på Google Maps. Generelt i omgivelserne. Ja. Er der nogle ting i omgivelserne, der kunne gøre, så det kunne være lidt nødvendigt at finde rundt? Jeg kan have et stort skilt i midten, hvor der står, hvor man var hen. Er der noget, der indikerer, hvor for vej du skal? Nej. Hvis du gerne vil se nogle tilværdigheder. Nu er vi jo på vej ned til Findermands galleri, ikke? Men der er jo ikke nogen steder, hvor man kan se tilværdigheden, der hedder Findermand. Eller nogle andre ting. Det er ikke meget brugervenlighed, vel? Hvad er her i byen? Okay. Skal vi til højre her? Jeg ved det. Se, man går op. Så man kan godt have sat noget her med den der fontæne, der er ved den bjørn, ikke? Fortæl, hvad det var. Ja. Jamen, så går vi til højre her. Yes. Jeg ved det, ja. Er der en bøger her? Ja, en bøger. Sådan. Vi er faktisk bare lige ud, og så burde den komme på højre. Ja. Er noget her i bybilledet, som der gør det er overskueligt at finde vej? Er det bare til skiltning og sådan noget? Ja, sådan en omgivelse. Er det noget, du er du ikke mest bedste til det, sans? Så hvis du ikke havde Google Maps, hvad har du gjort? Jeg havde spurgt om vej. Er du spurgt om vej? Ja. Hvis du ikke kan snakke med folk? Nå ja. Hvad så? Ja. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg aner ikke, om jeg... Altså, så ved man, det er området kort, ikke? Men nej. Hvis du skulle udvikle en app, der kunne hjælpe dig, hvad skal det så være? Så skulle det være sådan en, der kunne oversætte fra spansk til dansk, hvor jeg kan spørge om ting. Nå ja. Så bare med det samme snakker. Hvor finder jeg det? Ja, det er smart. Så kan svare, og så kan jeg svare tilbage på spansk, ikke? Jo, men altså, nu bare lige tage med, at du skal finde vej. Kan du ikke starte der? Ja. Der er ikke sikkert en translator. Det synes jeg, du skal lave. Jeg ved, ja. Jamen, kan man lave det? Det er vel kun sådan noget Google Maps-agtigt. Ja, så står der lige pludselig Grøntorvet. Ja, det står der ikke. Nej, men... Men det viser jo ikke... Så det er også et torv? Hov. Det står ikke alt. Jeg står sådan lidt... Jeg står i... Historiegarten. Den står bare på spansk, og det står ikke på spansk, det står på tysk. Og engelsk. Engelsk og dansk.
der er ikke så meget til andre gæster. Her kunne man godt have lavet sådan en QR-kode. Så kunne man godt have, man kunne lave sådan nogle waypoints med QR-kode. Hvor man kunne få sådan nogle waypoints frem til waypoints, så man kan finde vand. Og det kunne man lave. Man skulle lave sådan en skattelejr-agtig. Ja. Det kunne være sjovt. Så hvis man laver sådan en vejbillede, sådan nogle ting der. Så laver ja, så kunne man lave sådan en helt skatte, og komme rundt og se de tilværdigheder. Kan du lave sådan noget? Jeg kan lave alt. Jeg er nemlig fucking sej. Ja, god idé. Nå til mig selv. Skattelej med Wayfinder. Altså for seværdigheder, tænker du? Seværdigheder, ja. Så laver man sådan en skattelej. Og så kan man finde forskellige seværdigheder. Og så kan man se datoer for... Ja. Ja, point til mig selv. Ej, en flot restaurant. Har vi arbejde hernede? Det tror jeg nok, at vi har. Vinkælderen. Det er meget det samme slags mad, som vi havde dengang. Er det? Mm. Med snacks og sådan. Og så køkkenet ligger herovre, kan jeg huske. Ligger køkkenet ikke lige herovre til venstre? Den er den om bagved. Ej, køkkenet skal ligge derinde, ikke? Jo, det er det her nye hjørne. Åben køkken. Jo, det kan vi godt sige nu. Nej, jeg kan huske det. Der er musikken ude på dig. Ja, de er i gang med at høre. Hvad for noget? Du skal ikke tage deres ægkage, det er det vildt. Nej, men vi har faktisk arbejdet derinde, så vi står lige og tigge. Hvad skal vi ikke tage det? Ikke. Tror jeg. Ja, så er de mødt på en røv 1 og 2 igen. Ej, der er det jo galleri. Ej, der står et galleri der. Og det er også dejligt at få galleri, men der er godt stået galleri. Det ja, det er rigtigt. Der er sgu ikke meget. Jeg står også lige over. Gør det? Ja. Altså nu lige prøve at gå over til tingene. Ja, okay. Så er vi til at krise her. Men ja, det er rigtigt. Jamen så skulle vi finde fars hat. Og det der tårn der, jeg kan ikke huske, hvad hedder. Og så skal vi finde vinskibet. Men skal vi finde fars hat først, eller tidligst? Vi tager fars hat. Du, hvorfor bliver du forvirret her? Men det gør jeg, men heller ikke, men der står vi skal den der vej. Hvor bliver forvirret? Nu har vi gået ned ad en gyde, som der, det var, man siger, at der er en slåsruin, ikke? Ja. Det er der nogle slåsruin. Nu står vi herinde i en industriområde, ikke? Ja, vi skal også helt ned om rundt om, ja. Ja, og så kommer vi ned til biblioteket, og så har vi gået fejl ned til biblioteket. Så vi går fejl, og så gik vi helt til biblioteket, og så skulle vi rundt om biblioteket. Nå, det er en kæmpe omvej, det du siger. Jamen, det kan jeg godt se på kortet, faktisk. Så, fordi det er en total omvej, den siger den der, ikke? Ja, det er mærkeligt. Så hvis man ikke vidste bedre, ja, så har man gået den vej rundt, så får man bare lige at gå lige ud i 20 meter. Ja. Ned til biografen. Det er fandme underligt. Ja, et ordentligt kort tager den korteste rute. Det kunne være meget. Ja, Google Maps, den er ikke helt så god pålidig. Nej, faktisk ikke. Ja. Og så kan vi ned til vandet. Så er nogle gode afskiltninger. Og skulle det være lige herovre? Ja. Så er vi i biografen. Så er vi i biografen og en havn. Laden. Ja. Det ligner ikke et slot, vi kommer til her. Det er bare det er 5-fods mursten, der er lagt sammen. Ja. Det er sgu ikke noget hammerhus, det her. Men jeg ved, ja. Så er vi på slottet. Og det står kun på dansk. Det skal ikke være. Er der noget? Der står også noget på engelsk og tysk. Engelsk og tysk, det er sædvanligt. Men ingen QR-koder, så man kan lære det nemmere. Wow, har det set sådan noget engang? Ja, 115 med jer også. Kan vi vide, hvad for et stykke det så er, vi kan se der tilbage? Er det kan vi se her. Fars hat. Nå, det er fars hat. Okay. Sjovt, de har kaldt det. Amelia er der Royal Castle. Det er Mittelalterliche Det er Mittelalterliche Königsburg. Ja, det kan man ikke sige, hvis man er spanjor. Nej.
Så ja, så har vi set det. Det er far sat simpelthen. Vi det. Det er du måske ikke få i træet græsset står. Nu sidder vi i Marienlyst, og vi har fundet den her flyer with it, eller find way, way til Nykøbing Falster. Mm-hmm. Og du ser den her QR-kode, hvad vil du gøre? Jeg vil scanne den. Scanne den med hvad? Min telefon. Så scanner du den. Ja. Så tror jeg hvad? Så tror jeg på linket til hjemmesiden. Mm-hmm. Så kommer du ind til hjemmesiden. Hvad ser du på hjemmesiden? Den hedder Find Way, og så kan jeg vælge det på forskellige sprog. Ja. Dansk, engelsk, fransk, spansk og tysk. Ja, og nu er du ikke så stærk til spansk, så hvad vil du trykke på? Jeg tager den danske. Ej, det var jo heldigt for mig. Og så kommer du ind til nu? Jamen, så kan jeg se, at jeg kan vælge mellem tre byer. Næstved, Vordingborg og Nykøbing F. Ja, og hvad kan det indikere, hvis du ser de tre byer? Jamen, jeg kommer hen og besøge og finde turistområder ved de tre byer, tænker jeg. Ja. Jamen, så prøv at trykke på Nykøbing F. Ja, hvad står der så? Og der kan jeg så se 7 forskellige turistattraktioner. Nå. Og jeg kunne godt tænke mig at starte med at se vandtårnet, som står øverst. Ja. Og hvad kommer så videre, når du trykker på vandtårnet? Så er der billedet af tårnet. Ja. Og overskrifter, så kan jeg få den til at læse højt. Ja. På dansk. Det prøver jeg lige. Vandtårn i Nykøbing Falster, bygget i 1908, et fremtrædende eksempel på tidligere mere betonarkitektur. Den læser højt fra hjemmesiden, og det lyder egentlig rigtig fint, og jeg får lige lidt kort information om, hvornår det er bygget, og ja, hvad det er for noget. Ja. Så længere nede, der kan jeg altså se et kort. Ja. Og når jeg trykker på det vis større kort, så kommer jeg videre ind til Google Maps. Ja. Og så kan jeg så finde vej hen til tårnet herfra. Ej, hvor godt. Jamen, så lad os prøve at trykke på ruten og se, hvad man finder. Yes. Og det er selvfølgelig noget cykelrute, så vi tager lige vores elcykler. Mm. For vi er 39 minutter. Ja. Jamen, så tager vi... Vi hopper på cyklerne, så ses vi om 39 minutter. Det gør vi.